fra jer af bliver sat i søen i håbet om og troen på, at det kan understøtte jer elevers mulighed for at realisere jeres drømme. Jeg håber selvfølgelig at komme til at vise vores virksomhed ud til at se nogle friske, glade elever, som er klar til at kæmpe og klø hårdt på over for vores arbejdsplads. Vores lille virksomhed Kolding Lunde Malerfirma er hævet på Syddansk Erhvervsskole for at snakke med nogle af alle de unge mennesker. Vi søger nye arbejdslærlinge ude hos os, fordi at vi har mangler en masse arbejdskraft. Vi er her, fordi vi har brug for to mere søde unge mennesker, der til at tage en rigtig god uddannelse. Vi er 9 lærlinge hos os lige nu. Vi søger automatiklærlinge, og vi søger faktisk også elektrikerlærlinge. Lige pt. Har vi 3 lærepladser åbne. Men vi har mødt en masse unge mennesker, som er interesseret i at få lærepladser. Vi er positivt overrasket over, at de kigger vores vej. Jeg kunne høre på deres spørgelyst og sådan noget, at de var meget interesseret i, hvad det var, vi lavede. Vi har så taget noget praktik med, så de fik lov at røre lidt med noget af det, vi lavede, og det tror jeg har været heldigt set også.